Ja, så er jeg fanget i Rungsted, træner Bjørn Hellqvist. Bjørn, tillykke med sejren. Kan vi få lidt ord på kampen i dag? Ja, tak, så er jeg rigtig fornøjet med den persistency. Vi stak til system rigtig godt for næsten hele kamp. Den første periode havde vi ikke rigtig bena. Jeg synes, Herning kom ud lidt stærkere, end vi kunne. Men vi mangler lidt kraft. Det er ikke så konstigt. Vi spilte på kort folk i går aften. Og mindre end 24 timer senere skal vi spille kamp igen. Så Herning gjorde det godt det første. Vi var ikke særlig gode. Men synes ändå, vi fandt vores ben. Fandt lidt energi i anden periode. Andra perioden kan jag säga vars bästa period om man täller hela preseason in. Så den är jag riktigt förnöjd med. I skal ud i förlängd speltid och pröva det här nya 3 mot 3. Vad gör en tränare så av tankar när man ska ut i så något där är helt nytt? Ja, det är inte helt nytt för mig. Jag är van vid det från Sverige och så jag har ju spelat med det och det är inte så. Det er inga konstigheter. Man skal have pucken. I giver rigtig meget spilletid til Erik Meland i dag. Han bliver også scorer sejrsmålet. I har også rigtig mange udvisninger i begge kampe, både i går og i dag. Og har et stærkt i undertal. Skal I have arbejdet lidt med powerplay, som ser ud til at have sin skavanker lige pt. Her i opstarten? Vi har lidt nye spillere, der forhåbentlig kommer ind her også, hva? Som er tænkt til at spille powerplay. Så vi forhåbentligvis her, forhåbentlig den uge, som kommer, så kan vi præsentere noget rigtig godt, håber jeg. Men helt klart, det er en proces allting, og det er udvikling, udvikling og udvikling. Nu har I en semifinal i pokalturneringen her. Hvor højt vægter I det samtidig med, at I nu skal til at starte sæsonen? Jamen, det her er rigtig vigtige kamper. En god preparation for hvad som kommer skal. Og vi tager rigtig alvorligt på denne pokalturnering også. Vi har sagt, at vi skal spille os til en final, hvis vi kan. Og nu har vi som sem spilt os til en medalje. Super, tak for det. Tillykke med sejren.